Unibet er en 100-årig gammel familieejet virksomhed. Vi kører på 3. generation i øjeblikket, og vi fremstiller etikettryksmaskiner. Markedet har hen over de sidste 10 år udviklet sig i den retning af fra at gå fra long run og store serieproduktion, så kører vi short run med mange omstillinger på normale arbejdsdage. Det kan typisk være ned til 1000 etiketter til en specifik kunde, hvor det før i tiden var 10, 20, 30 og 40.000 etiketter. Så behovet er hurtig omstilling, minimal spild. Når vi kigger efter ny teknologi, så vil vi naturligt prøve at reducere vores kundes udgifter og optimere hans mulighed for indtjening. Et udviklingssamarbejde som det her med Nilpeter, det starter op med, at vi har hardware, vi har software, vi har ekspertisen. Og samtidig så har Nilpeter deres domæneekspertise, og de har et behov. Nilpeter blev kontaktet af BR for et par år siden, hvor BR barslede med udviklingen af et kamera til industrien. Vi så straks mulighed i at få et kamera siddende på hver trykværk, der kunne inspektere for os, blandt andet vores registersystem, som er den direkte vej til at nedsætte spild i produktionen. Kamerateknologien, vi har anvendt her, betyder, at vi får en knivskarp nøjagtighed. Vi får høj fleksibilitet i forhold til produktionsvarianter, og samlet set så giver det højere effektivitet ude hos slutbrugeren. Den integrerede kameraløsning betyder, at kameraet er fuldt integreret i maskinens egen styring. Det betyder, at lysstyringen er integreret, det betyder, at farverne er integreret, og det hele kører på samme kommunikationsprotokol real-time. Fordelen for maskinbyggeren betyder smart serieproduktion, nem installation, et kabel, prækalibreret fra fabrikken og hurtig og nem konfiguration ud af døren hurtigt med maskinen. For slutbrugeren betyder det, hvis der sker en fejl, hurtig udskiftning af komponenten, ny ind, systemet identificerer automatisk den nye komponent, og slutbrugeren er op at køre igen. Nilpeters udbytte af dette udviklingsprojekt, som vi har gennemført med kameraerne, er, at vi er unikke på markedet med et nyt produkt, der gør, at kunden får en bedre performance i hans fremstilling og produktion af etiketter. Materialet er en virkelig stor del af den samlede pris på fremstilling af en etiket, så kan du reducere spildet med 50%, så ligger indtjeningen lige til højrebenet ved at montere et kamerasystem på en maskine.